Skovsletten den 1. april 2019. Der kører klokken 6.00, kører linje 166 mod Vandsbæststation. Klokken 6.12, kører linje 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 8.07 kører linje 166 mod Hellerup Station via Tuborg Havn. Klokken 8.40 kører linje 166 mod Glostrup Station. Klokken 18.27 kører linje 166 mod Hellerup Station. Klokken 00.07 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads.